Viborg er den eneste danske by, der har knyttet en helgen til sit navn, Sankt Kjeld af Viborg. De andre danske helgener har været tilknyttet kongeslægten. I dag holder navnet Sankt Kjelds Gade og Sankt Kjelds Brønd på Nytorv mindet om Viborgs helgen levende. Viborg betyder det hellige bjerg og blev katolsk bispesæde allerede i år 1060. I 1529 blev den katolske biskop smidt på porten i forbindelse med reformationen. 400 år senere, i år 1925, blev der igen holdt katolsk messe i Viborg. Her er der nogle billeder af kirken indefra. Forskellen på katolsk og protestantisk kristendom. Betegnelsen protestanter kan bruges om både baptister, pinsebevægelsen om den danske folkekirke, som kaldes luthersk evangelisk. Grundlæggende har katolikker og protestanter den samme kristne tro, nemlig at Jesus er Kristus, Guds menneskesøn. Trosbekendelsen er vi også næsten fælles om, men der er en lille forskel. I den katolske kirke siger man, jeg tror på den hellige katolske kirke, hvor katolsk betyder almen, almindelig eller universel. I den protestantiske kirke siger man, jeg tror på den hellige almindelige kirke. Hos protestanter går man til gudstjeneste, hos katolikker går man til messe. Når katolikker går til altergang, mener de, at Jesus reelt er til stede i nadverbrødet, når præsten har løftet og velsignet det. Nadveren er en fest eller et mindemåltid og er en offerhandling af Jesus død på korset og hans opstandelse en sejr over døden. Der føler de, at de bliver forenet med hans guddom. Når protestanter går til altergang, opfattes det som et mindemåltid, hvor den frelsende virkning afhænger af modtagerens indstilling. Gud er i himlen, hans børn er på jorden og må klare sig selv og trøste sig ved præstens prædiken om søndagen. Katolikker tror på, at sandheden om Gud er absolut, og denne sandhed bevares i kirkens tradition under Helligåndens vejledning. En tradition, som kirken har personificeret i paven og er garant for dette giver kirken en teologisk autoritet. Protestanter anerkender ikke paven. Man mener, at et hvert menneske står over for Gud uden mellemmand. Man kan selv læse og fortolke Bibelen ud fra sine egne forudsætninger. Sakramente er en kirkelig handling indstiftet af Jesus Kristus, der gennem bestemte tegn og ord skænker os Guds nåde. Katolikker bruger 7 sakramenter: dåben, firmelsen, kommunionen, skriftemålet, de syge salves, ægteskabet og præstevielsen. Protestanter bruger 2 sakramenter, dåb og nadver. Katolikker tror også på det overnaturlige, mirakler, engle og helgene, hvor Jomfru Maria er den største af dem. Protestanter tror på, at kun Gud tilbedes, og det er i den enkeltes ret til personlig afgørelse over for kristendommen. Her har vi en skulptur af Sankt Kjeld. Kjeld han blev født i en fornem familie vest for Randers for omkring år 1100. Han var god i sin undervisning, og allerede som 20-årig blev han kannik ved Viborg Domkirke. I Viborg blev han sat til at undervise Viborg Domkirkens skole. Omkring år 1145 blev han valgt til provst af de øvrige kannikker. Kjeld var en meget omsorgsfuld, gavmild og barmhjertig mand og gav alt, hvad han formåede til de syge, fattige og nødslidende. Til trods for, at kannikkerne selv havde valgt Kjeld som deres provst, kom der snart stridigheder imellem dem og ham, tilsyneladende fordi de ikke brød sig om hans gavmilde uddeling af domkapitlets midler til de fattige. Kannikkerne valgte en ny provst, og Kjeld flyttede til Aalborg og blev præst ved Vor Frue Kirke. Senere begav han sig på en pilgrimsfærd til Rom, og han besøgte apostlernes grave og fik forstæde for paven. Paven fortalte ham, at han skulle vende hjem til Viborg og fortsætte sit arbejde som provst ved domkapitlet. Kort tid efter, i ca. 1950, døde han i Viborg og blev gravsat i domkirken.
Efter Kjelds død blev det fortalt, at der skete mirakler ved hans grav. Mange blev helbredt og befriet for onde ånder. Hele 12 blinde skal have fået synet igen efter at have besøgt graven. Derfor skrev kongen og landets biskopper til paven for at få Kjeld kanoniseret, det vil sige anerkendt som helgen. Den 9. juni 1188 befalede pave Clemens den 3. biskop Absalon at undersøge Provst Kjelds levned og beretningerne om underne ved hans grav.